henter min kammerat ned og siger, at jeg kan komme med på politistationen, men så blander du jeres dumme på retten. Skal vi hjem? Ja, det kan man også lade gøre. Men det der, det er godt nok noget af det værste, jeg vælger at se. Hvad fanden har I gang i, mand? Hvor kører I hen? Jeg vil høre, hvor I kører hen. Jeg har ret til at høre, hvor I kører hen. Jeg skal hente din kammerat. Du er samme vej, hvis du ikke klapper ind nu. Er du med? Du holder din fede kæft. Prøv at høre, det er mig, der spørger dig, hvor du vil køre ham hen. Det har du ikke ret til at vide. Hvad laver du? Skal du tage fat i mig? Du stopper mig. Er du med? Du skal ikke tage fat i mig. Er du med? Jeg spørger dig, hvor du kører. Nej. Du skal holde din kæft. Så spørger du mig. Jeg kan ikke bevæge mig. Nej. Du skal holde dig væk fra os af. Du skal slet ikke tage fat i mig, når jeg kommer ind til dig. Er du med? Er du med? Jeg spørger dig pænt, hvor du kører min ven hen. Og så begynder Du spørger ikke i sideplan og noget som helst. Jeg kan ikke bevæge halsen, men kommer du et Så tager jeg med og så. Ja, det er dig, der gør op til det. Er du enig? Er du selv klar over, hvad du laver? Jeg spørger, hvor du vil. Jeg har det også på film! Jeg har det også på film! Bare rolig! Vi har det også på film heroppe! Kom afsted med den arm nu! Kom nu, mand! Du skider lige nu! Med! Kom afsted med den arm! Nej, du gør ikke. Du skider nu! Okay. Afsted! Det her det er på Ekstrabladet i morgen. Vi har det helt på film, mand! Vi har det helt på film!